Jeg har arbejdet på skuespillerholdet. Jeg har fået rollen som stammer. Jeg synes, min rolle, i hvert fald i starten, at den var lidt udfordrende, for det der med at stamme, det er ikke noget, man er vant til. Så man skulle lige leve sig ind i rollen og lige finde sin yndre stammer. Det, der er godt ved samarbejdet mellem os, det er, at vi snakker om tingene og ligesom finder ud af sammen, hvordan rollerne og hvordan scenen skal være. Det er simpelthen mere kanin. Da jeg først hørte, at vi skulle lave Prinsen på Prinsen stykket, så var jeg sådan helt ellevild, fordi jeg elsker bare den film. Hvad vi skrev til anden. Det at stå på scenen bliver nok anderledes, end hvad jeg sådan ellers har prøvet, fordi at her er det ikke så meget en scene, her er det mere bare sådan, iblandt alle andre mennesker, så måske kommer man til at føle sig mere tryg, fordi at man ikke sådan er i spotlight på den måde. Jeg er lidt nervøs for at gå ind i folk, sådan, når de står midt i det hele. Jeg synes, det er lidt skægt, det der med monstrenes kostymer, for de er sådan meget men jeg synes, det bliver fedt. Den største udfordring har nok været at holde sig vågen hele tiden og være fyldt med energi. Det, man laver noget andet end lige normalt, det har været fedt nok. Første gang, vi skal spille for publikum, det bliver nok også sådan fyldt med næver og pissehyggeligt. Ja. Jeg havde lidt overvejet scenografi, men det er jeg glad for, at jeg ikke gjorde, i stedet for det sådan ret nedre, efter hvad jeg har hørt. Jeg tænker bare på Nutella-mad lige nu. Nutella-mad! Jeg tror også, det bliver lidt en udfordring. Især også for danserne, fordi de har nogle meget store bevægelser, så det er sådan lidt, om de kommer til at ramme folk i hovederne eller sådan noget. Kaching.